Det var en mandlig selvmordsbomber med amerikansk pas, der stod bag gårsdagens terrorbombe mod en israelsk turistbus i Bulgarien, det oplyser bulgarsk politi. På overvågningsbillederne her ses den mistænkte bombemand i lufthavnen kort før bombeeksplosionen. Terrorbomben kostede i alt 7 personer livet. Her er 5 israelske turister. De omkring 35 sårede blev efter angrebet indlagt på hospitaler i Burgas, mens de overlevende her til formiddag vendte hjem til Israel. Og i hjemlandet er der ikke tvivl om, hvem der stod bag. This danger that comes from Iran is not just a danger to Bulgaria. It's not just a danger to Israel. Then danger every place because they don't have the slightest respect for human life. Og mistanken er måske ikke grebet ud af den blå luft. Den bliver i hvert fald bekræftet af et tidligere medlem af en iransk elitestyrke. Establishing terror networks, recruiting, transfer of arms and cash, and terrorist activities and their connection to Hezbollah, Hamas, Islamic Jihad and others. De bulgarske myndigheder har bekræftet, at de betragter sagen som et terrorangreb og arbejder nu på ved hjælp af DNA-prøver at få fastslået bombemandens identitet. I mellemtiden er meldingen fra den israelske regering klar. Angrebet på de israelske turister vil blive gengældt. We are determined to pursue them, to arrive at every nest where terrorists are hiding, and to bring an end to their threat. Ja, velkommen, Hanne Feugel. Du bor og arbejder i Israel og har gjort det en meget lang årrække. Israel truer med gengældelse efter den her selvmordsbombeaktion i går. Netanyahu peger meget direkte på Iran, hører vi jo også her, for at stå bag den her bombe. Hvad skal vi lægge i det? Det, der bliver sagt, israelerne er overbevist om, at iranerne står bag. Og israelerne og iranerne er jo for så vidt over en lang periode nu i en krig. Det er ikke en krig, der består af kampvogne og kampfly, men det er dels en psykologisk krigsførelse, og dels en krig, der bliver ført med spioner og hemmelige agenter og sådan noget som det, vi ser nu. Men det er jo en krig, der har været i gang i noget tid, kan man sige, i hvert fald på det plan, som du beskriver her. Men betyder det også, når Netanyahu siger, at det her det skal gengældes, at nu er israelerne klar til også at gå ind i Iran, lade bomberne falde over Iran, eller hvad? Det tror jeg ikke, det gør. Jeg tror, at der er 2 elementer i det. Det ene element det er, at den israelske befolkning selvfølgelig skal vide, at dens regering står op for. Altså, det er ikke hverdagskost, at folk, der tager på ferie, kommer hjem i ligposer. Det er klart, at befolkningen er oprørt, og regeringen skal selvfølgelig sige, at vi forsvarer jer, og vi er klar til at også at hævne os. Men jeg tror ikke, man skal lægge i det, at det ligefrem bliver et angreb imod Iran. Men tværtimod, så har den israelske minister for efterretningstjenester og hvad sådan noget i øvrigt hedder. Danmark har dog været ude i dag og forklare, at Israel gengælder både med efterretninger og andre midler. Det vil sige, at man prøver at finde ud af, hvem der har stået bag, og måske på den måde kommer med en gengældelse en dag. Men hvad kan det så være, hvis ikke det er, at Israel planlægger, at bomberne skal falde over Iran? Hvad er det så specifikt for en gengældelse, Netanyahu han kan ske at have i tankerne? Altså, nu snakker vi om en gengældelse på noget, der er sket i Bulgarien, men i virkeligheden så kan man forestille sig, at det, der er sket i Bulgarien, kan være en gengældelse på noget, som er sket i Iran, nemlig at israelerne over en meget, meget lang periode har forsøgt at forhindre iranerne i at få et atomprogram, blandt andet ved at sabotere på forskellige måder. Der har været nogle mystiske dødsfald, attentater imod iranske videnskabsmænd, som havde noget med atomkraft om atomudviklingen at gøre. Og på den måde så føler iranerne jo også, at israelerne både overvåger dem og forsøger at spænde ben for dem hele tiden. Samtidig så har iranerne så måske højst sandsynligt fingre i det her. Og på den måde kan man sige, at det ene afføder det andet. Og det er ikke sikkert, at der bliver et angreb, som du kan sige, er svaret på det angreb. Det er hele tiden, og det eskalerer. Og på den måde kører det igen og igen, og i en eller anden slags spiral, kan man sige. Men israelerne har jo luret på Iran rigtig længe, og også muligheden for virkelig at gøre noget alvor ud af truslerne, der hele tiden kommer mod Iran. Hvorfor er det, at Netanyahu så alligevel ikke, fordi det er jo lidt det, du siger, alligevel ikke vil bruge denne her lejlighed til rent faktisk at gå ind i Iran? Altså, det kan jeg jo ikke stå ind for, om han gør eller ej, men jeg kan sige, at der er en del faktorer, som måske peger på, at han nok ikke lige vil gøre det den her uge. Hillary Clinton var på officielt besøg i Israel, og Panetta, den amerikanske forsvarsminister, kommer herinde for få dage. Og amerikanerne vil ikke have det her? Vi ved, at amerikanerne ikke er interesseret i det lige nu, og derfor så kan man forestille sig, at Netanyahu måske lige gemmer de kort en lille smule bag ryggen.
Nu siger du jo selv, at det her det er en spiral, der kører. Det er en gengældelse for en anden gengældelse, der igen er en gengældelse. Og sådan bliver det ved. Israelerne har været udsat for det her rigtig mange gange. Er det alligevel anderledes denne her gang? Jeg vil sige, at man kan sige, at strikken strammer sig om Iran i forbindelse med atomprogrammet. Hele verden har jo lagt sanktioner på Iran. Amerikanerne strammer de økonomiske sanktioner et og et hak nu. Israelerne taler meget højt om, at hele verden må sørge for at forhindre, at Iran bliver en atommagt, og iranerne siger, at vi vil gerne. Det er en situation, der bygger sig op. Og spørgsmålet er hele tiden, hvor lang tid er der, til iranerne er klar til at kunne bygge en bombe. Og det er det, israelerne og amerikanerne især diskuterer ret meget. Så derfor kan du godt sige, at situationen nu er en lille smule mere klemt, end den for eksempel var for 5 år siden. Så den vinkel, ja. Men hvorvidt israelerne vil lave et militærangreb, det bliver der jo skrevet en del om. Og hvis det bliver, så er det sandsynligt, det bliver i slutningen af den her sommer, inden det amerikanske valg i november. Og jeg tror også, det er derfor, vi ser alle de amerikanske gæster komme forbi lige nu. Tak skal du have, Hanne Folkel, for den analyse.